Jeg hedder Lars, og jeg har LH Kropsterapi. Jeg er uddannet Totum Kropsterapeut og har også efterfølgende taget Totums Overbygning Masterclass. Når du kommer til en behandling hos mig, så handler det om dig. Hvordan du har det, hvordan din krop har det, og hvilke symptomer du mærker i dag. Jeg oplever, at folk kommer med alt fra fysiske spændinger, smerte i kroppen, hovedpine, søvnproblemer, sportsskader, til stress, angst, traumer med mere. Uanset årsagerne og symptomerne, så kan kropsterapi være en effektiv behandlingsform. Typisk vil en behandling kombinere pulserende og dybdegående massage, guidet vejrtrækningsteknik, akupressur, zonetryk, stræk, ledfrigørelse og eventuel samtaleterapi. Jeg tager naturligvis altid udgangspunkt i det menneske, jeg er på briksen, som helhed. Derfor vil jeg også behandle hele kroppen, og ikke kun der, hvor du mærker et symptom. Og med udgangspunkt i sammenhængen mellem det fysiske, psykiske og følelsesmæssige. Kropsterapi er for alle, uanset om du ønsker at blive fri af fysiske smerter, spændinger, vil have genskabt den naturlige balance og have mere ro, energi og overskud. Jeg glæder mig til at møde dig hos LH Kropsterapi. Lad det handle om dig.